Folkens, velkommen til. Håber, I har det fantastisk derude og er klar til lidt Minecraft i dag. Jeg har planlagt lidt sammen med en af mine mods, Ultimate Bird, at vi skal smadre Ender Dragon, fordi han har fundet Enderportalen, så vidt jeg kunne forstå på ham. Så jeg synes, I alle sammen, I skal skynde jer ind og join. Vi har plads til 50 personer på serveren, så det er første mølle. Dem, der kommer ind, man kan skrive udopstegn IP, så får man... adressen. Hey, grise. Udstegn IP, så får man adressen til serveren. Så det er bare med at komme ind. Hvis man har lyst, selvfølgelig. Wow, skidt det der. Wow. Her så. Der. Fedt, Nikos. Smadrer sådan en drage. Ja. Ja, så jeg har personligt aldrig nogensinde slås mod Ender Dragon, men det ved jeg, at der er andre, der har. Åh, sejt hus, der er nogen, der har bygget det op. Fuck, hvor sweet. Det bliver nødt til at komme op og se. Så jeg kommer ind på serveren, folkens. Udrupstegn IP. Hvis I kunne tænke, jeg var med, selvfølgelig. Og vores PvP-arena. Ja, der er blevet færdig. Og der kan man fighte. Dragon hunting time, lige præcis. Så er nogen, der har bygget noget ret sejt derop og ret sejt hus herop og hus derovre. Jesus Christ, folk har bygget total by her. Det er totalt fedt, mand. God stil. 1.14.4 er versionen. Skal vi lige se. Jeg håber, de har beskyttet det her, så vi ikke kan smadre det. Og har de selvfølgelig ikke. Folk har ikke klænet deres land. Det var dumt. Specielt når man har bygget noget så flot her. Okay, jeg skal lige se. Der er et eller andet vejen her med min... Det var visingen, der låste den. Fed server. Tusind tak skal du have. Til boksning igen. Haha, nice, Josefine. Hvad er en joiner? Du skal ud og sign IP, og så...
får du IP-adressen, og så joiner du serveren. Så det er bare det. Nå, vi skal lige mødes med... hvorfor fanden står der en ko herude? Har jeg noget weed? Det har jeg ikke. Okay, så må koen lade ledet. Jeg har weed, men jeg skal bare ned og hente det først. Jeg har en sød lille farm her. Er der en nem måde at forbedre ting? Man skal bare ud på en IP. Kig op i titlen, folk der står commands, I kan bruge. Så kan I komme ind. Der er en der weed der. Det lunger jeg sgu lige lidt af. Er det ikke weed? Nej. Det er en eller anden, der har claimet det. Alrighty, fair nok. Det er ret sejt bygget det der. Også det her slot-lignende noget, der ligger herovre. Skal vi lige prøve at se, hvad der er folk her. Hvad folk har bygget herovre. Har du det godt i dag? Ja tak. Jeg ved ikke, om man også kan spille på konsol faktisk, eller om det kun er PC. Wow, nøjen. Der er også en Enderman. Okay, det har jeg ikke set længe. Der står en der Enderman nede i huset. Hvad sker der for det? Hvorfor er du gået herinde, mate? De er mega nøjere end de der andre mænd. Så blev der ro på sættet. Godt, det er sådan her vi kører. Det er sådan her vi roller. Nå, jeg skal lige teleport mig... TPA Cypher til Ultimate Bird. Request teleport to specific pair. Nå, okay. Det er sådan der. Der var han jo, Ultimate. Nå ja, vi skal lige på Discord. Fordi at Ultimate Bird, det er ham, der leder... selve ekspeditionen til... til Ender Dragon. Så hvis I skal... hvis I skal være med til at slagte Ender Dragon, så vent henne ved indgangen til PvP-arenaen, fordi så mødes vi der, når det er. Hvad er så, Cypher? Hvad så, Ultimate? Jeg tror lige, jeg har gjort dig til OP, Yurt. Hvad? Jeg tror lige, jeg har gjort det til OP. Hej. Ja, har du. Så kan du få lov til at lige at tage de ting, som, som du havde. Ja. Ja, du må sådan set også godt være OP herinde. Det vil jeg gerne have. Åh, jeg skal også til at enchante min skier. Hvad, hvor svær er den Ender Dragon der? Ja, jeg har prøvet bare for sjov sådan... Jeg lagt med egen gear på et stykke tid siden. Det var ikke så svært. Okay. Okay, okay. Det er et syret undervandshus, du har kørende her. Ja, men hvis du går ud af den der gang, så kan du sådan komme op. Her? Ja. Hvordan? Nå. Så svømmer man op. Ja. Et underjordisk glashus. Men hvor er den henne af? Ret lang væk. Der er ingen kode til Minecraft. I skal bare være logget ind i jeres Minecraft, så kan I komme ind og spille. Men Ultimate, jeg har sagt til dem, der vil med på ekspeditionen, de skal mødes foran PvP-arenaen. Så jeg tænker bare, at jeg laver en home, og så kan du TPA mig. Ja, sure. Jeg kan også bare lave en TPA en vej hen til mig, når det er. Yeah. Spiller Fortnite om søndagen, Hansen Gaming.
Hvor PvP arena? Jeg skal nok, jeg giver jer alle sammen en invite til Ja, I får altså en invite. Hvad er en serveradresse? Har ikke spillet Minecraft noget tid? Jamen serveradressen, det er bare IP-adressen. Det er den Nightbot. Hvis du skriver udopstegn IP, så får du adressen til... så kan du gå ind i Direct Connect, for eksempel, og skrive IP-adressen, så tørner du automatisk serveren. Men jeg laver lige en home, Ultimate. Ja. Og så til alle jer, der gerne vil være med til den, så kommer der en... kommer der lige en invitation her. En teleport invite til alle. Og husk, jeg gider ingen fighting her. Hvis man vil fighte, skal man gå ind i PvP arenaen. Så skulle der være en request til alle. Og synes man, han er sulten ham her. Din mand eller hvad? Ja, han er mega sulten. Det er selvfølgelig. Jeg vil nok anbefale jer at have noget rustning på, folk, hvis I skal være med til Ender Dragon. Så skal I nok finde jer noget rustning, ellers er I nok rimelig færdige. Men altså... Hvis man vil slås, så er det bare ind i PvP-arenaen. Så arrows i hvert fald. Det er vigtigt. Det kunne jeg forestille mig. Jeg har lavet sådan nogle specielle potions, som gør sådan, at vi ikke kan tage fall damage derinde. Nice. Altså sådan, det gør sådan, at du falder langsomt, så kan du ikke tage noget fall damage. Det er sådan lidt irriterende, men du kommer ikke til at tage fall damage. Okay. Det er ligesom at hoppe på månen. I see. Bare skud op sig en IP, Alfred. Portkoden, den står der også. Den er del af IP-adressen. Det er 25565. Den står der, hvis bare skud op sig en IP. Så får I alle informationer, I skal bruge for den. Det er ikke så svært. Hvem var det, der spillede smart? Det er der gerne vil dø. Og dig? Hvis I slår mig, så dør I. Så nemt er det. Om jeg har ekstra mad? Jeg ved ikke, om jeg har noget, jeg kan undvære. Jo, jeg kan godt lige undvære lidt meloner her. Hvor meget mad er det vigtigt at have med dernede? Værsgo. Sender personer, man har meloner. Okay, virkelig mange meloner, fordi meloner er virkelig dårlig mad. Ja, det er virkelig dårlig mad. Det er også, det er sådan, at du kan lave en rimelig effektiv farm med det. Ja. Som er automatisk. Det må man sige. Sej, hvis du har bøffer, så er det nok sådan 16 eller sådan noget. Okay. Jamen, jeg har masser af melon og carrots og sådan noget herovre. Jeg tror nok, det går, ellers kan jeg bare droppe det ned. Meloner er bare så hyggelige og gro, synes jeg. De er sådan fede og gro. Ja, I kan slange slås ind i arenaen. Det er en PvP-server, så man må gerne slå hinanden. En beacon. Jeg ved ikke, hvad jeg skal starte. Hvad jeg skal bruge til. Har du sådan en? Ja. Du kan sådan... Har du set de der laser rundt omkring, der fyrer ved luften? Ja, det er beacons. Ja, og du kan... så kan du lige sådan boost dit bestemt område. Så du for eksempel kan mine hurtigere, og du sådan healer hele tiden.
Hvis man har en beacon eller noget? Mhm, du skal bruge en masse iron blocks. Det kan jeg give dig, jeg har haft en iron farm inden den blev smadret. Ah. Og at den gjorde det. Jeg skal ikke være cheese for noget. Er det Sirius, der gerne vil dø, eller hvad? Det tror jeg, det er. Sådan. Fik han en pil i nakken. Det er så ubehageligt. En brændende pil i nakken. Hvad så, Team Minix? Jamen, man må da gerne slå mig. Han dør bare ved det. Det var en dårlig idé. Nå, jamen, skal vi komme afsted, eller hvad? Ja, jeg skal lige finde de rigtige koordinater. Ja, tak. Men kan vi ikke bare få alle til at gå i spawn, i stedet for det, jeg tæller på? Jo, alle sammen skulle skråstrej i spawn. Jeg laver bare en TPA igen, så fatter folk det. Så er vi klar til ekspeditionen. Hvor mange har vi med? 5. Så lad os lige vente lidt. Var der ikke mange flere? Jamen, der er ham der Sirius, han gider ikke have med. Ham slagter vi lige. Nå, det kan vi ikke. Vi skal lige uden for zonen først. De kan de bare kommer med stensvær og ledergear. Så nok gå godt. De bliver bare slagtet eller noget, ikke? Jo. Oh. Rustning er ikke nødvendigt, hvis man er god nok, OK. True that. Jeg tænkte, hvis du kan undgå at blive ramt, så ja. Nej, nu skal vi ud og svømme. Er der svømmetur? Jeg tror, jeg har en båd med. Nej, ikke? Nej. Hvordan svømmer man hurtigere? Kontrol. Ned i vandet, så skal vi fikke kontrollen. Ah. Man kan ikke griefe, fordi hvis folk har claimet. Hvis folk ikke har claimet, så kan man bare griefe løs. Altså, det er dårlig stil, men altså, der er ikke noget regler mod det. Har jeg gode erfaringer med. Ja, tak. Everybody's here, Tim Phoenix. It's just a Danish chat. Men der kommer en båd. Så problemet med det er, at han kommer langt nok, så ved han ikke, hvor han skal ind. Hvad sker der, for jeg mangler ild hele tiden? Så provokerende. Du kan vel sådan godt lige vinkle den, som du svømmer op på, men det er ikke svært. Nå. Men så kan man ikke svømme hurtigt, vel? Nej, jo, nogle gange kan man. 1.14.4. Fuck, hvor griner han, der bare kom sejlende forbi båd. Det var jeg vild med. Hvordan fandt du den der portal der? Nu er det første, jeg gjorde. Der er sådan nogle øjer, man skal kaste. Og så spiser det sådan vejen. Ja, den retning, den falder eller sådan noget, ikke? Ja, så hvis du nakker en en Enderman, der så får en Enderpøl, så den vej, den flyver, den, hvad hedder det, skal du selvfølgelig. Så du skal blande den der Enderpøl med en
med noget blaze powder, som du får ud af blazes, når du laver en blaze for dem til. Jeg elsker dig bare både over det hele nu. Hvorfor er der en skrevet, og jeg hækket? Jeg ved ikke, hvad de snakker om. Hvem fanden har bygget en søjle midt ud i vandet? Jeg trust ham. En hvad? Han må have bygget en søjle ud i vandet. Imponerende. Er den clean? Nej. Det er også været lidt mærkeligt. Der begynder at komme fastland, men jeg kan sgu ikke huske, om det er den rigtige ø. Har du nogle af de der øjer, hvis der? Jamen jeg ved, jeg har koordinaterne, så jeg ved lige præcis, hvor det er, men jeg har et øje, som vi skal bruge til at åbne portalen med. Okay. Man skal den, det max, man kan bruge, det det er, hvad hedder det? Men jeg har i hvert fald sat alle øjne i, det er sådan tre gange. Er du langt foran os andre, eller hvad? Nej. Jeg er lige ude, hvis du kigger. Og siger jo, så nakker jeg lige igen. Nu er der brand i ham. Jeg tror, hvis mit hul stadig er her, så skal vi ned i sådan en hul, hvor jeg lige placerer noget vand. Kan jeg join jer? Det må du gerne, det må du gerne, Tristan. Hvis du skal... Skal jeg ned? Hvad så? Hvad så, Tristan? Mhm. Jeg har ikke spillet Minecraft i lang tid. Så er det helt rigtige tidspunkt, der... starter bare lige ud med det hardcore stå overhovedet. Wow. Get that. Jeg føler, jeg eksploderer. Okay, nu skal vi finde sådan... Nej, oj, jeg troede lige, jeg faldt langt ned der. Hvad er det, jeg har fået ikke? Vi skal nok Ender Dragon. Nå. Er nogen, der har noget mad, jeg kan få? Stop nu. Det må I have forberedt selv. Ved det her røde kød, det smager... Det er lækkert. Alle folk løber efter mig, jeg ved ikke hvor du er, Ultimate. Nå, du der. Jamen, det er også lige meget lignende, kan jeg så lige finde det der. Oh, der var sådan en hul, der falder hele vejen ned. Hav, er lige startet inden. Lol, så skal du nok ikke være med til at nakke Ender Dragon. En dårlig idé. Og her er mit hul. Altså, hvis jeg kommer ind til mig, så jeg hører herover. Jeg laver lige en invite. Til ja, alle. Yes. Så skal alle bare sådan hoppe ned i det her hul. Alle ned i hullet. Hvis jeg klikker shift, så går det hurtigere op. Bare ned, ned i vandhullet. Vent lige. Hvor fanden får man ilt? Nå, der. Ja, okay. Det er meget vigtigt, ja. At man lige stopper undervejs og får noget ilt. Jamen, kan du kunne få ilt? Det kommer nu. Så nu er vi sådan i... Ej, stej. Er vi stedet nu eller hvad? Ja, ej, for det starter eller hvad? Ja, nu er det, vi skal finde portalen, og det er det der, der tager allerlængst tid. Sådan... Så har du ikke fundet portalen eller hvad? Så man skal jo, ikke... jeg har fundet den, men jeg havde også et home ved den, men så er der tre homes, der blev fjernet, så... Altså den er inden for... Skal man skal ikke hakke noget, vel? For at finde den? Nej, der er sådan, der er gange. Der er en hel masse gange, der fyrer videre ind til nogle forskellige gange og sådan noget. Så lige pludselig så finder du portalen. Okay. Jeg tror ikke, der går særlig langt, før der er en, der finder den, hvis folk de lader være med at gå efter hinanden. Hvis folk går efter mig jo. Det er jo totalt kongens efterfølger. Haha, for se. Du skal nærmest lave et eller andet, der hedder kongens efterfølger, så bare sige, at de skal hoppe ned i den der lava-pøl. Ja. Slipper du det mindst af med dem. What, der er egentlig mange ting, der er cleanet langt væk fra spawn. Og det er ikke nede, eller hvad? Den plejer tit ikke være særlig langt væk. Fik se os igen. Han der ved med at slå mig hele tiden. Hver gang jeg ser ham, så... Jeg har fundet den. Har du fundet den, så laver lige en TPA til mig. Du kan bare skrive skorstræk TP og så lige til det. Tror jeg. Jeg er lidt i tvivl om jeg til det. Ja.
Okay, da, så skal jeg lige game for slik det her. Det er fordi, det var noget, jeg satte i starten af serveren, så der ikke var nogen, der bare kunne komme og øde. Nå. Når du admin-blogger den eller noget, så folk ikke kommer med den. Og hvad gør man så her? Så er det, at de der øje, du kan se, der mangler en. Ja. Og der skal den sættes i. Ja. Skal vi lige have en plan inden? Det er bare for, der er sådan nogle tårne, som de skal tages ned først. Er vi klar, eller hvad? Ja. Jeg kommer lige med. Skal vi bare hoppe i den? Eller hvad gør vi? Ja. Sådan. Da. Skal I lade være med at kigge på indermændsene? For så tror jeg, der er nogen, der bliver ret træt af jer. Oh, Cypher. Ja. Så dør vi ned. Skal I lige have den der potion der? Ja tak, jeg skal bare lige undgå at kigge på de der. Der er sgu så mange ja. Af dem. Prøv at hoppe nu, for, er du sådan så... Åh, ja, oh, nice. Det er faktisk en af de ting, man kan bruge de der... Hvad hedder det? De der flyvende ting, de der drager. Hvad de hedder? Nå, hvad? Nej. Okay. Hvorfor er der allerede en, der har dræbt den? Er det det? Jeg tror, den er blevet slået fra en af filerne. Lol. Er Ender Dragon slået fra? Det giver ingen mening. For der er en, der har allerede... What? Der er en, der har været herinde, ikke også? Ja. Men han har ikke engang åbnet portalen. Det er sådan ret umuligt, for han vil ikke komme derned. Er der nogen af jer, der har nogle pile, der lige kan undvære os? Det giver sgu da ingen mening. Nej, fordi... Hvad fanden er der en, der er kommet herind? Det kan kun være en OP, så. Det giver bare ingen mening. Hvorfor dræber vi Ender Dragon? Den er der ikke, Smudge. Kan du noget til, hvorfor den ikke er der? Den er der ikke. Der har været nogen. Som ikke har... Han har fundet en anden portal, eller en, der skriver. Der er tre portaler. Åh, det er sgu da rigtigt. Ej, for det er en der er uendelige portaler. Nå, jeg tror bare lige, vi kan respawn den. Hvis jeg lige kan huske det, hvad man gør. Vi kan respawn den. Den kommer an, hvor vi kan finde. Jamen det, man skal gøre sådan noget specielt noget med sådan nogle sten. Det er totalt anti-klimaks, det her. Jeg skyder Enderman imens. Kan I skyde dem? Skulle vi måske bruge noget af det her Enderstone til noget til eller andet? De knurrer lidt, de der Enderman. De griner nok, de der Enderman. De bliver sure af, man kigger på dem, ikke? Cypher, nu kommer Sirius ind for at slå dig igen. Hvordan er Sirius kommet hen? Bare band ham eller andet. Kick ham. You can't injure defenseless players. Det er bare lige indtil han har slået mig. Er det ikke? Jeg ved ikke, om nogen har klemet her. Jeg håber virkelig ikke. Hvis man bliver nødt til at fjerne nu. Lol. Wow, jeg kom til at kigge på en indmand. Ja. Ah, hvor du kom? Åh, den der damage. Der er en eller anden efter Tristan. Ah! Bare stop. Løb hen til mig. Sådan. Tager jeg ham. Jeg tager ham. Ah, han er stadig efter mig. Hvad er det for noget? Bare løb over mod mig. Han er færdig. Oh. Jesus. Okay. Jeg tror, jeg har fundet af det. Halvdelen af mit HP. Er vi klar? Eller? Ja. Folk går ind i dem. I skal holde jer væk fra dem. Det var lige... Ja, sådan der. Nu åbner den, tager den alle de der gates der imens. Ej. Der var lige en, der lige lootede det hele der.
Jeg har lidt ondt af ham, der er lidt så man lader være med at løbe ind i den. Åh, de er tæt på nu. Okay, nu skulle Indestyring gerne sproge den. Og hvad gør man så? Nakker den, eller hvad? Nu skal du nakke de der mærkelige ting, der er egentlig oppe på toppen af de der... Nogen, der har en... Den flyver rundt der. Olti, ja. Har du nogen pil? Jeg har kun én. Hvad skal man gøre, siger du? Dem der er ild i, skal man bare skyde på dem? Jeg er nu putter jeg lige sådan en potion med på dem. Det der det lille er noget, den skyder med, det gør edderhak med. Ja, det er dragon burst, og det er sådan... Ja, det dør man næsten eneste dag. Ja. Hvad skyder vi efter? Hvad skal vi? De der kugler, der er oppe på de der ting. Og hvis der er det der lille af, det kommer, så er du bare virkelig langt væk fra det. Det gør virkelig ondt. Det jeg har That aimed. Au, okay, det gør rigtig ondt. Det var tæt på at døde. En tilbage i liv. Sirius, prøv at slå dig, mens der er du har liv. Det er mest den ingen liv her. Slå lige ham der Sirius ihjel der, når han fryer nu, tror jeg. Han står inde i det der. Ja. Og nu får han også en pil på sig. Og det kan jeg ikke. Han er defenseless, åbenbart. Hvorfor fanden får jeg... jeg får langsomt liv. Hvad sker der? Er der sindssygt, at gøre nade det der? Jeg har ikke nogen pile, så jeg kan ikke hjælpe med at smadre de der. Det er sådan, det eneste, man sådan... Man kan dø af fall damage herinde, og så kan man dø af... Altså dragen, hvis man er virkelig dårlig. Og så kan man dø af det der. Hvorfor er der vand over det hele? Hvem er det, der smider vand? Det vand, det er sådan fint nok, fordi... Hvis de ikke har den der potion, vi har på lige nu... Så... Kan de jo undgå at tage fall damage. Jeg svarer den drag, der den er Yuri. Har I slow falling på, eller hvad? Ja. Kan man skyde draw arm nu? Kan man ikke? Nej, det er hver gang, altså... Den, ja, hver gang man smadrer de der, så... Nej, så kan den ikke lide den. Det er sådan, den er rullet. Det fungerer egentlig lidt ligesom de der beacons, kan man sige. Så I skyder også på dragen, eller hvad? Nej, den skal vi først skyde på, når de alle sammen er væk. Okay, hvor fanden er de alle der? Vi har dræbt dem alle sammen nu. Det tror jeg også. Så nu skal den bare fighte. Skal den bare have slag? Og når den står sådan inde ved portalen ud, så skal I ikke skabe. That aim! That aim! Sej, var du ligesom mig, det der game, der bare fik sygt. Hvad siger du? Du er ligesom mig, da jeg fik de der snipes der i det game der. Fortnite. Fandt nogle sige snipes. Nakker lige ham der Sisus der, ikke? Fordi han er eddermame irriterende. Du kan jo godt bande ham. Ja. Ikke bare... Kan du lidt bande ham ultimately? Magter ham egentlig ikke. Du har fundet sig på ham. Og den er da irriterende, den laver en mulig curving. Den er helt vild, den der drager den. Prøv at se den! Hvad sker der for drage? Slap af, mand. Sådan træner du din drage. Jeg løg. Så, nu skal den slag. Du skal ikke under... I skal sådan stå den på hovedet, fordi den... Hvad hedder det? Au! Det virkelig mærkeligt. Jesus Christ. Den sprøjter lidt det der knald ud. Den kaster op, mand. Hvad sker der? Cypher, vi har lige brug for en af de der poser. Et HP. Au! Hvorfor skulle man falde ud over? Der er ikke noget, der gør, man falder ud over dig. Jo, den kan sådan lave sådan en... Hvis du flyver ind i dig, så flyver du af helvede til. Okay. Så dør du sådan af fall damage. Hvis du tager de her potions. Det er meget fedt, den targeter åbenbart kun jer. Bare ikke så fedt at være os. Sindssygt, hvor får den klø med den her crazy bue, jeg har. Hvor mange er der lige tilbage? Sirius, han er stadig i live. Bliver han ikke bandet? Nej. Jeg tror, vi skal glemme til at gøre det. Jeg tror, han opfører sig ordentligt nu. Jeg har ikke flere pile. Så jeg kan bare se, hvordan den misser. Nej! Så må du vente til, den kommer ind i midten lige nu. Nu skal vi slå den. Au! Den er brækket sig på gulvet. Den er klattet. Den er færdig nu. Den er færdig. Ja, tak. Sådan der, mand. Sådan der. Er det bare nu, vi skal skyde en for sjov pil på den, eller? Den der ikke... Nej. Der var lige en, der fik 100 levels der.
Hvem var det? Det var sikkert Sirius. Kom, vi nakker ham. Jeg ved ikke, man kan gøre PvP her. Det var ikke Sirius. Tristan, jeg ved godt, du ikke skal spamklik. Ja, men det er fordi, jeg er så vant til spam. Det her med gutten, der fik den. Ja, nå okay. Vi nakker ham. Nå. Ah, det var sjovt. Yes, dit XP, mand. Kom med det. Åh, hvor det godt. Der var loot for days. Rip Nirma 2019 til 2030. The fuck, man. Og Nirma, hvis du kommer tilbage i spawn, må du godt få... The fuck, man. Wrong guy. No. How to claim land. Hvorfor har jeg sådan en bog? Måske. Ja, en bog, der hedder How to claim land. Jeg har sgu aldrig hørt om. Det er den bog, du får, når du starter. Dem har jeg altså 5 af. Det er lort her. Ja, der er How to claim land. 5 af dem. Kom med Nakasius, kom. Dø. Du skal ikke leve. Sej, hvis du hopper, mens du slår på den der langsomme måde, så får du sådan en critical hit. Så gør det skade sådan ekstrem. Hvad sige? Hvordan har jeg en dyb? Sej, for så hvis det er, at hvis du kommer med mig, så kan vi sådan... Så er der sådan en anden dimension dernede, eller ende. Som er den her portal heroppe. Hvad gør den? Det går, man sådan kommer sådan helt... Nu skal vi kæmpe mod en babydragsukker. Nej. Ah, men det kan være vildt, hvis vi kunne. Det er der, hvor du kan finde Lytras, Lytras. Der er også en derovre. Det er fordi, vi har nakket den 2 gange nu. Så der kommer en ny portal hver gang. Skal vi så gå ind i den der, eller skal vi gå i den nye? Ja, lad os gå ind i den nye. Ja, for jeg tror, at den derovre, den er nok rated. Jamen, det er den samme, de fører ind til den samme verden. Der er nok bare lige lidt mellemrum imellem. Nej, de fører ind til forskellige steder. Ja. Hvorfor er det, jeg blevet med at miste så sindssygt meget mad herinde? Det er fordi, melonen, det går sådan lidt ud. Det er sådan... Det er som proteiner. Det er som kulhydrater. Nå. Nu er ikke helt rødkladen. Så Ivan, nu kommer... De kommer! Så kommer de ikke. Nej, men så druk en pil. Uheldigt. Men jeg har ingen... jeg fik en af dem til at tage forhold damage. Jeg har ingen, hvad hedder det, pil til den. Læg med dig, Sirius. Nå, Cypher. Åh, jeg har autostjump på, det var ikke helt vildt. Hvorfor har jeg alle de her stone swords? Ja, Cypher, hvis du så tager den her indre på, det også? Ja. Det er lidt smidt. Nej! Og kaster den ind i portalen. De dræber mig, ja! De dræber mig! De hævder trøst. Nej! Jeg har sygt loot, jeg vil ikke dø! Du kan bare skrive skråstreg home. Ja, det var lidt too late. Hvad skal vi gøre her, siger du? Du skal kaste den sådan ind i det der hul der. Okay, altså i den der portalhul. Jeg kan godt lige sige, hvis han skriver har. Kan I ikke lige dræbe Sirius, bare lige for sjov skyld? Nej. Remote gateway. Mm, fedt, man. Okay. Og så her. Der er sådan nogle templer, hvor der gerne skulle være helt sindssyge ting i. Oh my god. Hvor man, der er sådan nogle shelker og sådan noget. Eller så jeg for bare lige for sjov skyld. Kan du ikke lige skrive slash kill Sirius? Jeg kan bare skrive TPA, og så dig, så kommer han til os. Yeah, men jeg har mistet mine ting, så... Du kan bare lige... Jeg kan bare lige give dig en... Ej, lol! Okay, lol. Kan du ikke skrive back Jeg gjorde det lige omvendt, 2 sekunder. Du kan bare skrive skråstrej back, Cypher. Eller TV til mig. Det har jeg gjort. Du skal skrive TPA til mig, Tristan. Okay. Du kan også bare skrive command. Cypher til... Du kan skrive Cypher, og så... Eller TP, og så Cypher, og så hans navn bagefter. Hey, det var den forkerte! Hvad er det? Du skal lige spamme lidt flere. Hvor er det, der kommer endnu flere? Der kommer flere, kom nu! Jeg kan bare sige... TB... Tristan... Til Cypher... Tristan... Sådan. Yay! Vi snakker jo lige om den anden måned. Den er herovre. Hey, Jonas! Jeg har fået noget, for jeg har en narder. Jeg har bestemt set en narder, jeg er død med alt. Men du har jo lige gået tilbage igennem den her portal, hvis nok. Så skal jeg lige nakke den inden... Der er en ender, der vil slås. Så det skal han bare have lov til. Det vil jeg ikke. Han går efter mig. Ej, han er efter mig. Hvorfor er han efter mig? Jeg har ikke gjort den, jeg har ikke kigget på ham. Kom ikke med dig. Be gone! Jeg slår ham. Han er ligeglad med mig.
Kan vi ikke lige lave en Dragon Ball eller sådan noget? I kan bare lave en fælde for dem, så det ikke kan skade jer. Han kan godt putte efter mig, hvad er det for noget? Racisme. Siger, han, fik lige han bliver ved med at løbe efter dig, efter jeg har... Prøv, jeg vil bare gerne have XXX til at dø, mand. Hvad er det for noget? Lort. Det kan stadig ikke gå i De aggro er heldigvis ikke hinanden. Hvorfor gør de efter mig? Jeg har ellers nakket ham 4 gange. Enderman. Vi har lige smadret Ender Dragon 1 gang. Hjælp, Cyber. Hjælp. Han er færdig. Tak for det. Kunne jeg lige få nogle ting? Jeg har en... Der er Sirius! Nak ham! Test! Giv test! Jeg har test. Ikke dit armor. Jo. Giv ham en pil. Jeg har ikke flere pil. Jeg skal bare have én pil, så er uendelig pil. Men jeg kommer til at droppe den. Nu har I også en Enderman efter. Hvad nu er det for noget? Han er efter Ultimate eller Sirius. Okay, men så er det altid noget. Nej! Kan du ikke engang skade ham? Hvad er det der ligger her? Nej, der står, jeg kan ikke dræbe ham, fordi jeg er protect. Hvad gør den her? Det kan godt være, fordi du har noget armor i det. Kan du ikke bare skrive slash kill Sirius? Der er så mange Ender Dragon. Jeg har nok. Kan jeg ikke slash eat eller sådan noget? Nej, han er gået. Slash. Spil. Fuck, han har mange ting. Hvad sker der? Hvor er du herovre? Ej, hvor er det stressende, man ikke kan... droppe ting i combat. Der ligger alt muligt lækker loot herovre. Det er mit! Og bare se for, han har brugt mit svær rimelig meget. Du kan få ham deres bukser. Du kan også få et nyt svær her. Nannas æg. Hvad er det for hold den her nok væk, ikke? Svært, det er mærkeligt. Også diamond. Den der ender, man. Den kan godt gå væk. På søndag? Ja. Så der er også 500 diamond blocks der. Servername. Cyphers Paradise, tror jeg det hedder. Ej, jeg har ikke brug for de her grindstone. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Jeg har bare så heller ikke. Kan du godt se, det er nok af dem, der har greeted min base, siden de har den der grindstone der. Chainer mig har jeg heller ikke brug for. Hvad? Det er Nannas ass whooper, det her. Ja. 12. Hans diamond sword hedder Nannas asswooper. Ej, ikke flere Enderman! Hvad så? Hvor er den næste henne? Den næste hvad? Dragon. Skal vi ikke have en dragon mere, eller hvad? Nej, det er en joke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Hvad? Det er en joke. Lol. Server, hvad er det her? Men vi kan dræbe en anden boss. Hvad er det for nogle ting, jeg får? Med? Men den har visen, den har jeg, ja. Så skal vi hente, Chipped anvil! Du skal bruge IP'en, Josefine. Du skal bare kopiere, du skal literally bare kopiere det og sætte det ind. Yes. Jeg har bare alle mulige brugelige ting, jeg ikke ved, hvad jeg skal jeg bruge. Jeg forstår ikke, hvordan det var så svært. Det var sådan det, jeg lavede, da jeg var sådan 3 år. Hvilket? 5. Jamen i det mindste, jeg har fået et kompas, så er det da altid noget. Bliver de sure, når man kigger på dem? Ja! Shit! Peek on! Jeg tror, jeg vil smutte. Ja, jeg har ikke lyst til det. Jeg smadrer ham bare. Lol, jeg har fået en frugt. Hvis du havde brugt, så kunne du sådan tage rundt. Nå, men så kører vi bare home. Can you stå her i en combat? Okay. Kan du ikke? Kan du lige... Du kan bare skrive skråstreg i home eller spawn. Hvis du har et home, selvfølgelig. Du kan selvfølgelig også lige komme og besøge mit du kan bare skrive skråstreg TPA og så mit navn. Hov. Det kan jeg ikke, fordi det kan jeg ikke, fordi jeg er en anden her i verden. Og det kan du sagtens. Det er bare fordi du er i PvP. Spawn. Flash TPA. Damn. Så skal jeg bare lige accepte. Wow. Nice hus alligevel. Det er også den første sag. Nå nå. Sådan en chipper eller hvad den hedder. Anvil. Hvad er nu det her, det er? Det kan jeg ikke lige huske. Yes. De har en i et stort sted. Ja, det er meget godt. Jesus! Det stod op på bakken, man. Det skal bare sige direct connect, Josefine. Var det ikke der? Nå, servernamen. Du kan bare kalde den Jakobs server.
Det er bare til det er bare til din eget, hvad du vil kalde den. Åh oh, nej, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ind i. Åh oh, nej. Åh oh, nej, der er den lukket i på mig. Jeg skal lige også se Nikis mester jordhus. Nikis mesterhule herovre. Ja. Der hvor alle bare kommer og raided. Det står endnu. Gør det. Gør det alligevel. Det er den der, det der mærkelige hus, der er herude foran. Det er smukt. Jeg ved ikke, om jeg synes. Ja, det har godt nok mange forskellige for logs. En masse hegn. Det var det fængsel, vi brugte til at sætte folk i. Ja, der var alle bare kommet ind i hans lille jordhus. Han er sjov. Så har Nicky hende bor. Det er det. Han har bare sat træ oven på sin kiste. Spørgsmålet, om det kunne åbne døren. Kan du godt? Hvis jeg ikke kunne, så det var... Nu kan vi bare ikke komme ud igen. Lad os bare se, vi er home. Det der, det er unfair. Dawn. Jeg gør lige sådan her igen. Mega dawned. Hvem er det, der er med på Discord, når det er Rossi? Eller er det Yoda? Det er Mr. Yoda, King Snake og Starfire GBA. Nice. Jamen, jeg kan ikke komme ud herfra. Godt. Jeg har lyst til at spille Fortnite på resten af streamen, bortset fra det. Hvor er der lige lille computer der? Det var The Mr. Champ. Så genstarter jeg lige streamen. Jeg sætter den lige op til Fortnite, og så genstarter jeg, og så starter streamen igen. For nu har vi nok Ender Dragon, så det er nice. Og så har vi også en dejlig kort video. Nu er vi klar. Streamen genstarter. Streamen er klar igen om maksimum 5 minutter. Hæng på. Ha' det godt.